Hej og velkommen til Bikings. Det er tæt på oktober, og vejret er fantastisk. Det er så klassisk dansk lækker efter årsvejr, som det plejer. Fra Lind Bike Part har vi fået denne her Air Research sadel, som vi har fået lov at teste. Vi har tidligere testet nogle af deres dæk, blandt andet et graveldæk, der hedder Tenaki, og nogle landevejsdæk. Tenaki dækkene til tubeless og landevejsdækkene forløbig til dæk og slange. Og det er højkvalitetsprodukter, som er udviklet af gammel cykelrytter Piet van der Velde sammen med andre investorer, vist nok blandt andet Cancellara. Men denne gang handler det om en sadel, og som vi har set før, når det gælder Air Research, så kommer tingene usædvanligt lækkert pakket ind. Og denne gang i sådan en papkasse her med det ene og det andet forklaring, men for eksempel er der sådan nogle saddle wipes med, så man kan holde sin dyre carbonsadel ved lige. Der er også sådan et cover, og man skulle tro, det var sådan, hvis det regnede, men det er det ikke. Men det er sådan et, man kan spænde ud over sadlen, når man rejser, og dermed beskytte for eksempel kanterne af sadlen mod ridser. Og det er meget smart, fordi det sker jo. Det, der er specielt ved den her sadel, det er, at det er en short nose, altså en kort version i forhold til en klassisk sadel, og så er den lavet i carbon, og en af de ting, der er specielt ved den, det er, at man kan se her, at carbon railsene er støbt ud i et stykke. Ofte på andre sadler er det to stykker, der så er hæftet her og her, og så ude i næsen. En anden helt speciel feature, som aldrig nogensinde set før, det er den her lille røde knap. Det gør simpelthen, at man faktisk kan ændre spændingen på sadlen, eller komforten, om man vil. Så når den er i den position der, så er den spændt hårdest op, altså der kommer mere spænding i railsene, når man klikker derind. Og når man så klikker en gang der, så er den i midterpositionen, og så er knap så hård, og et klik til her, så er den så i den blødeste position. Og det kan man rent faktisk gøre, mens man kører, hvilket jo betyder, at der er en mulighed for, at hvis man kører på et underlag, der måske er ekstra ujævnt eller dårligt, så kan man lige gøre sadlen lidt blødere, og dermed også en lille smule lavere. Og eller også kan man sige, nu er det næsten som at køre på banen. Fantastisk lækker ny silkeasfalt, så spænder vi den hårdt op, og så træder der ud af. Så der er mange muligheder for at teste funktionaliteten i den her sadel. Det er en landevejssadel, så derfor vil jeg nu montere den på min landevejscykel, og så gå i gang med at teste den, håber på, vejret det holder. Det er jo virkelig næsten synd at tage sådan en super fin sadel ud i lortevejr, få sten og grus op på den. Men følg med, hej!